Vi er på vej ud af Camp Bastion, en gigantisk fælles base for de allierede styrker i Afghanistan, bygget midt ude i ørkenen. Vores mål er den mest udsatte af de danske baser, Amadillo. Vejen gennem ørkenen er berygtet og frygtet for nedgravede miner eller vejsidebomber. For nogle dage siden gik det galt for køreren Christian. Minen lå blot og ventede på ham i ørkensandet. Det er en ganske simpel anordning med batteri koblet på, for eksempel to savklinger med mellemrum mellem. Når så kører vi savklinger, så rører savklingerne hinanden, så er det forbindelse i batteriet og sender strøm ud til en eller anden form for eksplosiv, der tænder de to artillerigranater af, som vi så kørte på. Så siger det røvhul. Og det gjorde det så i vores tilfælde. Lige på højre side af bilen. Det, der så bliver meldt ud, det er, at jeg ligger bevidstløs derinde og kan egentlig ikke rigtig en masse. Den var jo lavet til, som det så ud med den måde, jeg sat op på, at den skulle gå under mit sæde, hvor jeg sad. Så ja, så jamen, altså, i heldigste fald, så er jeg mistet på benene, eller så er jeg blevet slået helt af det. Ualmindeligt heldigt, vil du sige, at det gik på siden af bilen, ikke under bilen. Så, der er lige kommet en tristank. Mens vi hører på Christians historie om minepåkørslen, modtager vi en alarmerende melding over radioen. Alfa Turbo har kørt på en INA-bil omkring Sandfort. Og så skal vi ned og sikre deres tilbagegang. Og så skal de bjerges på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvor slemt det er. Minen er eksploderet blot nogle kilometer længere fremme af vores ørkenspor. Det er kampvognsgruppen, som er ramt. Mens den sprængte mandskabsvogn bjerges, bliver vores kolonne dirigeret af en anden vej ind mod Amadillo-basen. Den danske lejr ligger midt i den golde ørken, på kanten af den såkaldte Green Zone, oven for Helmandfloden. Da vi når frem til Amadillo-lejren, er helikopteren lige ved at lette med den hårde sårede fra den minesprængte mandskabsvogn. En af besætningen, Bent, sidder tilbage i lejren. Han er sluppet heldigere. Ja, jeg kom jo lidt galt af sted med en minulykke. Lige faktisk cirka lige godt og vel en kilometer herfra, hvor vi troede, at der er vi home safe. Fordi når man kan se vagttårnet herude, så slapper man lige lidt mere af. Og når man så kommer helt ned på militærsporet, så er det sådan, så siger man, nu er vi hjemme. Nu kan der ikke ske mere. Og så sker det så. Jeg bliver kastet frem, fordi jeg står med ryggen til der, hvor minen den går på. Og så rammer jeg hånden ned mod PMV'en, mod kanten af PMV'en. Og der trykket fra minen, det går selvfølgelig op igennem PMV'en. Så jeg slår lige mod, ryger fremad på grund af blastet, og PMV'en slår op på. Det er lidt ligesom at få en lammer af en PMV, og det kan godt mærkes. På trods af sin forslåede hånd kører Bent ud i ørkenen igen allerede dagen efter. Jeg er på vej til Bastion. Jeg skal ind og snakke med min vognkommandør. Han ligger inde på hospitalet. Han har behov for, at han lige skal snakke med min kører og så mig. Så han kommer ovenpå igen. Han går rundt på krykker derinde, og så må vi se, hvordan det går med ham. Vi har ikke fået nogen melding om, hvordan det står til med ham. Så vi vil bare gerne ind og snakke med ham. Og så skal jeg lave min hånd. Jeg hedder Jakob. Jeg er kompagnichef for Charlie-kompagniet, plus alle de andre enheder, jeg har fået herude i Fort Armadillo. Jeg er 36. Jeg er gift og har to døtre hjemme i Danmark. Warning order for up to find Dunkirk. I'll do it in English. Basen her er jo ikke engang et år gammel. Den blev valgt, fordi det er det smalleste sted i Green Zone. Der er kun 800-900 meter ned til Helmandfloden. Så det er det sted i det her område, der er lettest at kontrollere Green Zone på. Navnet Armadillo kommer fra den afdøde kommunichef Anders Storud, som havde Armadilloen som en maskot, som har fulgt ham lige siden han var delingsfører i Kosovo. Og Armadillo det er så hold 4's minde om deres afdøde kommunichef. Det er et enormt ansvar at få sådan cirka 240 mand, som jeg er far for her nu. Og det lovede jeg de pårørende derhjemmefra, at når jeg nu tager deres sønner og døtre med hernede, så skulle jeg nok være den forælder, som de ikke kunne være, mens de var her. Taliban, han er god, og han lærer også af vores fejl og vores, hvordan vi løser opgaverne. Kommer tættere på det her.
Det kommer op fra nord, der hvor de flygtede ud af de mål, som vi angreb. Og da vi sad i målet, så skyder de på os. Og der bliver skudt med nogle AK-47, og så rytter en RPG hen over hovedet på os. Så bliver der meldt ind fra alle grupperne, alle har det godt, og hvor følgingen kommer fra. En, to, tre! Mens vi er hos Charlie-kompaniet i Armadillo, bliver det besluttet at lukke den mest fremskudte og udsatte af baserne, Atal. Det er kompagnichefen Jakob, der iværksætter rømningen af Atal-basen. Men han afviser, at det skulle være et nederlag i krigen mod Taliban. Nej, den skal ikke evakueres. Den skal lukkes ned. Taliban vil da helt sikkert bruge det som en sejr. Det ville vi også gøre, hvis det var ham, der gjorde det. Men den bagvedliggende grund er, at vi har brug for styrkerne på jorden hos de lokale. Armadillo-basen bliver frontlinje mod Taliban, da en ny kompagnichef en måned senere overtager kommandoen i lejren fra Jakob. Jeg hedder John. Jeg er 34 år gammel. Jeg bor i Silkeborg nu, sammen med min kone Heidi. Jeg har en lille datter på... Ja, hun er blevet 2 år, mens jeg var hernede. Jeg er kompagnichef for Brage Kompagniet. Vi er alt lige nu 158 mand. Det er mere åben krig i et eller andet... I et eller andet omfang nu, hvor de simpelthen går efter at slå os ind. Det er det nye, synes jeg, der stiller nogle helt andre krav til os og vores soldater. Der er jo sket det, at Taliban står uden for døren hernede. Går vi ud af porten og går mod nord, så vil han gå imod os. Så det er heroppe, vil man sige, frontlinjen er lige nu. Alt hvad vi har bag os, det har vi rigtig godt styr på, og der er den rigtige udvikling i gang. Kompagnichefen John lægger en ny og mere aggressiv stil for at forsvare den udsatte base mod stadig hyppigere angreb fra Taliban. Formålet stadigvæk. Kampen op nordpå. Charlie kom ned og har måske haft en lidt anden opgave, hvor de har sagt, at de må ikke komme længere ned end her til forben. Jeg mener, for at vi kan holde forben og ikke blive beskudt herinde hele tiden, så skal vi have ham længere væk. Så du har en anden strategi i virkeligheden? Ja, som også er godkendt af min bataljon. Bent er ved at gøre sin nye mandskabsvogn klar til kamp. I eftermiddag der gennemfører vi det, vi kalder en combat patrol. De har et våbensystem herude, jeg gerne vil have taget ud, fordi den udgør en trussel fra lejren her. Den hedder Beti. Det er et russisk våben. Den kan skydes på en afstand af 4,5 km, ligesom en motor og ramme herinde i lejren. Og vi er blevet ramt herinde i lejren. Og så kan vi bare høre, at der kommer sådan et væs og et ordentligt brag. Og den gik så igennem en træplade og noget Kellogg's morgenmad. Og så ind i en engelsk feltration, så der stod de der baked beans, de stod bare ud over det hele. Halen fra raketten, den fandt vi inde i ration nummer 3. Så det kan være, det vi skal sætte på kampvognene. Jeg vil bare sætte sådan noget udenpå, så kan de ikke skyde igennem. Inden slaget bliver noget, der mest ligner et forvokset modelfly, sendt på vingerne. Vi kalder den Raven. Den kan give mig billeder ud fra området. Her er nu billeder. Vi bruger den også, inden vi går ind i et område, til at se, hvor mange civile er der, hvor ligger fjenden hen. Så det er spionen i luften, der giver os en fordel i forhold til Taliban i hvert fald. Soldaterne er på vej ud til kamp, mens de pansrede mandskabsvogne rykker i stilling i ørkenen over lejren. Kanoner og morterer bliver bemandet. Stilhed før storm. Vi venter på det første skud fra Taliban. Altså vores rules of engagement gør også, at vi kan ikke engagere nogen, der ikke engagerer os først. Så det er meget, meget specielt at være derude. Han kan lige pludselig hive gevær frem. Han kan også vælge at holde skjult, og så er han jo en civil som alle de andre. Og vi ved, at han er derude, og han er mange derude. Rules of engagement, hvad hedder det på dansk? Det hedder vel egentlig... Ja, nu er vi så vant til at bruge de engelske udtryk. Det er vel... Hjælp mig lige her. Dansk for rules of engagement.
Svar skyldig. Jamen, det er jo vores forholdsorder for anvendelse af magt. Det er jo det, det betyder i bund og grund. Den første time, vi er ude i dag, den går egentlig kun, min soldater melder kun om civile, der forlader området. Og det vil sige, at vi bruger faktisk meget af den første tid derude på at scanne områderne for, har vi stadigvæk civile der, så vi er forberedt på, at hvis vi bliver beskudt derfra, er der så nogle ting, vi skal tage højde for. Taliban har rettet deres raketstyrede granater, RPG'er, mod vores vogn. Taliban-raketten rammer skræmmende tæt på. Jeg stod og stirrede direkte ind i skudafgang, og så kan man jo så tælle til et par sekunder, så skulle den gerne være heroppe af. Så det gælder bare om at holde tungen lige i munden. Så snort den nede. Lige præcis. Og så bare håbe på, at de ikke rammer os. RPG, detonationen lige foran tredje gruppe stilling. Det er modtaget. Klar! Hvad er der over? 10! Nej! Sikret! En mere! Den kommer længere til højre! Jeg er modtaget! Vent! Morgen! Gud kommer! Gud kommer! Sikret! Fuck, det går ondt, det her. Det er rigtig godt arbejde, det her, Dyl. Nu bliver der svaret igen fra dansk side. De engelske kanoner brager. John bruger hele sin våbenmagt. Men det er krig, det her. Ah, det er taget! Jeg har høvlet en 500-pumps airburst ud i kanten derude. Dagens sidste våben mod Taliban er amerikanske F-18-fly. Nede er en flybombe lige dernede. 500-pumpen landede en smule tættere på, end hvor jeg har set skudafgang. Hvad er stillingen, John? Nu kan der pisse en hel masse lort. Ja, men der bor jo heller ikke nogen der. Det ligger jo i landet der. Ja, deroppe, ja. Men det var ikke der, vi kastede. Vi havde svært ved at se, hvor meget vi havde ramt, om vi havde ramt noget. Men fra andre kilder har vi så fået bekræftet, at vi faktisk havde rigtig stor succes med den bombe. Den ødelagde ikke noget rundt om, men den tog kun Taliban ud. Hvor mange? Jamen, det vil jeg helst ikke sige noget om. Man, vi har hørt tallet 6 tidligere. Så. Jamen, det er måske rigtigt. Krigen for i dag er ved at ebbe ud. Bønderne kan vende tilbage til deres marker. Og det tunge artilleri tilbage til aftensmaden. Men der mangler lige én ting. Vi skal have hentet en GPS op, som en af observatøren desværre har mistet ud af sin udrustning derude. Og den skal vi have med tilbage. Der er ingen grund til, at de får noget, der tilhører os. Det vil være en stor sejr for dem. Vi opnåede ikke helt det, vi havde intentioner om. De introducerer ikke det våben, jeg gerne ville have ramt i dag. Men de tog kampen, som jeg også havde forventet. Meget aggressiv Taliban i dag. Åbnede ild på os før forventet. Hvad koster sådan en GPS, de har smidt i ørkensandet der? Jamen, den koster, jeg vil tro, et sted mellem 45 og 50.000. Vi har fundet. $10. Der var en, der havde fundet den deroppe i de lokaler, og han har fået $10 for at aflevere den tilbage. Det var en god handel. Jeg tror ikke, han ved, hvad sådan noget er værd, så har han nok forlangt lidt mere for den. De er alle med ind i dag. De har det alle sammen godt. Hvad var det, du kaldte den her operation her i dag? Tufan Sundown, fordi min formodning var, at vi ville komme hjem, når solen gik ned. Og den så vi lige krybe ned ude i horisonten nu. Hvad sker der i morgen? Der anker vi igen. Hvad er der i posen i dag? Det er frysetøjet beef stew. Det er en god ret.
Det er en smule, man kan kende på, hvad man spiser, det er at læse, for det smager alt sammen ens. Hvad med din ven Peter? Ham har du bygget et helt hus for. Det er jo ikke det eneste, du kommer til at lave noget flammehuggeri for. Hvordan har din samvittighed med det? Jeg vil i hvert fald overveje og... Det var en rigtig klammehuggeri, han har lavet. Nej, det er jo mere du kan slappe af, rent mentalt, jo bedre er det jo, at du sådan kan få det lidt skubbet væk. Nu er vi herinde, nu hygger vi, nu laver vi det, vi gerne vil lave. Og når vi køber porten, jamen, så er vi klar igen. Når de sender et brev, så sender de en lille pakke med lidt lakridsbåd i. Og så er der altid nogle billeder med af kæresten og børnene, og så er jeg glad. Operation Sundown afløses af Operation Sunrise. En ny dag vågner i krigens tegn. Hvis vi kommer ud for hårdt, altså for mange, så vælger han at være bondemand den dag. Og så vil han kun observere på os og melde om, hvor vi er henne. Men højst sandsynligt i dag, der vil han ikke kunne acceptere, at vi går ind i hans område. Og det betyder, at han vil lave en eller anden form for reaktion over for os. Så kompagnichef må selv klare klatvasken. Ja, der er sgu ikke andre til at gøre det. Så det er jo desværre også en del af det. Heroppe i outposten. Der bliver også planlagt på, at der skal vaske. Container heroppe, men det er i midten af 2009, og så længe har jeg ikke tænkt mig at blive hernede, så det får jeg ikke gavn af. Hvad med toiletterne? Hvordan foregår det? Jamen, det er jo stadigvæk poseprincippet heroppe. Vi spiser af den, vi skider i den, og så sover vi også i den. Ej, ikke sover, skider og spiser af den samme pose? Ja, lige præcis. Det prøver vi på at undgå. Herinde har vi så... Der hvor man gør det store, og det er ret primitivt. Det foregår ved pose. Man tager sin biobag, så fylder man den i hullet her, og så sætter man sig og gør det, man nu skal. Det her det er faktisk en af det lidt specielle. Vi laver en lille overraskelse til Livgarden. Vi startede op heroppe, så vi har dekoreret et af toiletterne for den heroppe. Det hygger vi os meget ved i hvert fald. Jeg havde forventet, at der var vores beretmærker, når vi kom herop, men det er vel fint nok, hvis de vil sidde på dem og forrette det, de skal. Og så er det ellers ud i pittenhoved, så det kan blive brændt af så hurtigt som muligt. Feltpræsten forbereder sin søndagsgudstjeneste i lejren. Arbejdsredskab nummer 1, det er en bibel og en alterbog. Og en feltsalmebog, som selvfølgelig er standardudrustningen. Det har været vanskeligt at finde en stålbeholder, hvor man kunne have altervin i. Og selvom vi har købt sådan en termokande her af meget god og stærk stålkvalitet, så er proppen det svage led, da den holder simpelthen ikke tæt. Og der er vi selvfølgelig nødt til at finde et eller andet, der dur og som kan holde tæt. Så man skal kunne have det med sig på de strabasser, som det nu engang skal kunne holde til. Og han som vokse lod på jord, de gyldne aks og vipper, han bliver hos os med sit ord, det ord, som aldrig hæver. Med ny ammunition til os. Jeg har brugt lidt meget her den seneste tid, og der kom lige 2,5 tons ammunition til os. Forskellige typer, både til os og også til englænderne hernede. Gunline og til GMLS-systemet derovre også. Der skulle gerne være 1500 granater til min motor i den der bunker derude, så det helt kommer op og spille igen.
kæreste. Kun 800 meter skiller danskernes lejr fra Taliban-oprørerne. Igen i dag skal kompagnichefen John forsøge, om han kan få ramt på Talibans russisk producerede B-10-raket. Syveren dernedefra blev vi skudt sidste gang. Ops på civile i området. Vi skal ikke lave nogen skade der. Har vi indsigt på huleområdet op fra din position? Det er huler, der er gravet ind i kanten på skrænten. Som vi har set dem bruge, når de har beskudt lejren med den her B-10'er. Vi har ikke vil engagere de huler på grund af, at vi ved ikke, hvor de civile opholder sig, så vi er bange for, at de civile også tager dækning ind i de huler. Der var en dreng mellem 10 og 12 år, som var blevet ramt i den krydsild, der var. Det er umuligt for os at sige, om det er Taliban, der er ramt ham, eller om det er en vildfarende kugle for os. Og vi ved, at han er død. Han er blevet begravet på gravpladsen lige heroppe bagved. Det er noget af det, der er meget uheldigt. Taliban har sagt, at de er ligeglade med det. Vi er sgu ikke ligeglade med det. Bestemt ikke. Det er dem, vi er hernede for at beskytte og hjælpe, ikke? Så der må helst ikke ske dem noget. I dag introducerer John lejrens tungeste våben, et engelsk GMLRS raketbatteri. Det kan ramme mål helt præcist på op til 60 km afstand. Et skud koster 600.000 kroner. GMLRS'en, den skyder nok lige om lidt. Jeg har opnået mit formål i dag. Jeg har fået bragt kampen op nordpå, væk fra det område, vi kører udvikling i. Og det var en af mine main fokuser i dag. Så det har været rigtig godt. Hej. Hej. Jeg bliver sgu helt rørt, når de kommer ind og kan se, at det har været tæt på, og de tager det med oprejst pande. B-10'en. Den tog 30 meter foran vores stilling, lige siden af Alfa. Ja. Han er gået 2 meter højere, så han taget den siden på os. Er du sindssygt tæt på? Der var i hvert fald 3-4 nedslag lige rundt om ørerne på os. Så prøver man at hoppe ned i den, men den er altså lavet af aluminium. Vi skød efter os, og så fløj jeg 3 eller 4 APG'er henover. Så detonerede det lige bagved os, så var de så ved at ramme palen. Er alle drenge noget på? Ja, det er det. Alt i alt en vellykket dag. God operation, ingen tab, og vi vandt kampen. Så det er simpelthen skønt. Men det var tæt. Ja, jeg var alene ude på jorden sammen med min lille hjælper. Og vi fandt så, at det var nok smartest på nuværende tidspunkt, at så søge op til køretøjerne. Og den beslutning var nok ganske klog. Eftersom der var nedslag der, hvor vi havde siddet et lille stykke tid forvejen. Så det var en god beslutning. Jamen, det er skyder. Jeg tror, jeg vil nu, at jeg har varme på det. Det slider. Jeg bliver en 2-3 år ældre hver dag, når vi har den her type kampe. Hvad med din B-10 der? Jeg tror, vi har fået den i dag. Man får en stor tilfredsstillelse. Man kan sige, alt det, vi har gået uddannet til derhjemme,
Jeg har været i forsvaret i 15 år nu, og uddannet mod situationer som det her. Ikke? Og nu får man det virkelig prøvet af på sig selv, hvor godt er det, vi har gået og trænet til derhjemme. Og så er det rart sådan en dag, som i dag at se, det vi har gået og lavet derhjemme, det er sgu det, der virker. Adrenalin, den pumper stadigvæk. Der går lige en times tid endnu, så bliver man træt, fordi man kører i et meget højt gear. Det er derfor, vi skynder os at debriefe nu, mens tingene stadigvæk er friske i erindring. Der kommer sådan en udmattningsperiode lige efter, hvor folk skal have lov at have hvile og sidde og tale stille og roligt om ting. I har bare ligget og taget imod det hele derude i dag. Jeg er kraftedeme godt gået. Så er der for at få hvile ud i dag, så er der for at få talt det ud. Og jeg kan kun sige, at jeg er meget, meget stolt over den indsats, I har leveret i dag. Jeg føler mig som sådan en herrefører. Det er min gamle drenge, der er i den deling også. Så det er... Jeg har lidt følelser for den deling. Det er 19. gang, vi er i kamp i dag. Jeg har stadigvæk ikke mistet nogen af mine soldater. De kæmper fantastisk derude. Hej, Sød. Du har stået op. Og det gik godt i går. Allergisk top. Vil du snakke? Hej, Lærke. Har du leget med togbanen? Far, han kommer hjem lidt senere. Du ved godt, far er på arbejde, ikke også? Okay. Jamen, hun er i godt humør her til morgen. Ja, jeg ringer senere. Skal vi ikke sige det? Det er godt, Sød. Vi tager sig. Det er godt. Jeg elsker.